mere end bare et spil. Hvis det lykkes dig at slå det sidste niveau, kan du stige op til den syvende himmel. The Mind, et spil for 2-4 spillere, fra 8 år og op efter, et spil tager omkring 20 minutter. The Mind er et samarbejdsspil, hvor spillerne vinder og taber sammen. I det første niveau får alle spillere et kort, i anden runde 2 kort og så videre. På alle niveauer skal holdet spille alle deres kort til bordet med billedsiden opad i stigende rækkefølge. Et kort ad gangen. Der er ingen rækkefølge for hvem der må spille et kort. Når en spiller føler, at det er deres tur, spiller de et kort. Men her er udfordringen. Spillerne må ikke afsløre noget om deres kort til de andre spillere. Ingen snak, ingen signalering på nogen måde. Så hvordan virker det? Det virker bare. Med kraften eller The Mind.